Det vil jeg bare lidt væk. Jeg ved ikke, hvor han... Hvorfor kan jeg kun skyde to? What the fuck? Fuck! I need some ammo! Hvorfor har jeg ikke mere armor eller hvad? Jeg har to skud. Hvordan sukker? Er det en god skab, Chrissy? Åh nej. Min stomach fucks up, hvis jeg hele tiden ting. Det var i form, jeg stiller bare ind med en kniv lige nu. Hvor det kan han ikke ramme mig, han er fucking jo. Fuck, han skal stabbe smarty, what the fuck. Hvor meget skal han stabbes? Jeg fik ham. Åh, oh, der er en AFK derovre, tror jeg nok. Jeg fik ham. Oh my god, that was a nice headshot. Det er jo, find jeg ved for mig her. Oh. Bro. Dude, jeg fik lige to til. Oh my god. Nej, jeg er død.